sidste halv sæson, det er tilspredet tid i første station, man bliver spoleret og skadet. Hvordan ser du frem til den her? Jeg ser virkelig frem til det, altså, fordi der var hårdt for mig de sidste halve sæson. Altså, jeg havde virkelig glædet mig til at spille i første division. Og det der skete, at jeg blev skadet, og det var ikke så sjovt at være ude i 4 måneder. Og så startede jeg med at træne. Altså, så kunne jeg godt lige mærke, da jeg fik en halv leg over i Vejle, hvor dejligt det er endelig at komme i gang. Så jeg glæder mig virkelig til at komme i gang med den her halve sæson her. Sådan, da vi fik ferie i 3 uger, altså, valgte jeg at træne med nogen. Altså, for at holde de form lidt i gang i stedet for, fordi jeg ikke trænede lige så hårdt som de har. Så jeg glæder mig virkelig, virkelig til at komme i gang. Altså, bare til at spille fodbold.